Hej YouTube. I dag vil jeg fortælle jer, hvordan man gør sin computer op til 70% hurtigere. Du kan gå ned i start og skrive disk, og så kommer der sådan en frigør diskplads ved at slette unødvendige filer. Den klikker du på. Og så finder den så lige alle de filer, der ikke er nødvendige. Vi kommer tilbage senere, når den er færdig. Så er den færdig. Så kommer der en sådan noget her. Og så har den så nu, jeg ved ikke om det er sådan ved jer, men ved mig, der finder den selv de filer, der er unødvendige. Men for at fjerne alt, som alt er unødvendigt, så skal du bare markere alle. Tryk OK, slet filer, og så sletter den. Men så er der også en anden ting. Så kan I gå ind på Google. Ja, mit net er lidt langsomt, fordi jeg optager, men jeg håber, I kan leve med det. Og så går I ind og skriver Advanced System 7 Free Download. Og så skal I så gå ind i den her. Jeg kan give et link nede i beskrivelsen. Og så skal I komme ind på sådan her, og så trykker I så bare free download, og så download det. Men det gør jeg ikke selv, fordi jeg selvfølgelig har det. Og så, når man har downloadet, så kommer der sådan noget her frem. Jeg ved så ikke, om der står toolbox ved jer, men det tror jeg der. Kommer den ind her, og så kan man så, for eksempel, så kommer den ind det her, så kan man trykke scan, og husk at markere vælg alle. Så bare husk at trykke scan, og så er der værktøjskasse og alt sådan noget. Alle ting. Turbo boost, den tænder jeg lige. Altså, den skal helst være tændt, hvis du skal til at spille, men det skal jeg så ikke lige nu, så jeg genskaber den. Og så Action Center, det er et tilbud, man så kan få. Tak for denne gang. Jeg laver snart en video igen.